Last week, I was on this trip to Finland with my two sisters, and it was so much fun. We saw a lot of stuff, and I really wanted to film a video for you guys down in Berlin. So I made this little video with things that I saw down there, and it's all ready for you guys now. So here it is, and I hope you guys enjoy. Det er lidt sådan en skole. Åh, oh, hyggeligt.
good. It's upwards. Taylor back from Madame Tussauds me. This is our ticket now. 5, 7, 8. Yay. Vil du have nogle af de der dyr? Den der skin. Hvad er det? Hvis det ligner en blanding af en abe og en skildpadde. Den er sgu det herregrim. Awkward turtle. Prøv at se den der grimme med ugen. Fedt. Hvis du dør dårligt til at flyve. Nej, det går godt. Bare fordi jeg ikke filmer dig 24-7. Nej. Vil du have den der sæl? Jeg køber et eller andet til Peter, jeg køber den der til ham. Jeg tror, han vil blive glad for det. Emma? Eller den der. Hvor er der mange grimme dyr. Den havde sådan en virkelig stor bryst. Jeg havde tænkt ham, den var en lille unge. Nu kom den ned på jorden med den lille baby. Der er fans på. Nå. Skal jeg tage billeder af med din her? Filmer. Der er altså noget, der lugter af marcipan.